Inde i denne grønne flaske bor en helt særlig Tuborg. Den er ligesom musik. Du kan ikke se den, kun mærke den. Her er han. Og her. Og her. Jo, han er en flot ånd. Men han ved det ikke selv. Til sommer har I to en aftale. I skal til landets største festivaler og koncerter. Og sammen gør livet lidt grønnere. Det bliver dejligt. Tuborg. Fordi jeg siger det.